Når jeg skal søge på vores nye hjemmeside, så går jeg herop i toppen, skriver hvad jeg godt vil søge på, og trykker Enter. Eller jeg trykker over på forstørrelsesglasset. Dernæst så kommer min søgning hernede af. Nu er jeg faktisk mest interesseret i bøger om Harry. Så jeg klikker her i bog, og på den måde indskrænker jeg min søgning. Den skriver også allerede til mig her, hvor få elementer jeg kommer ned på ved at klikke det her til. Hvis jeg nu kun er interesseret i krimier, så kommer jeg altså ned på 51 resultater. Og hvis jeg igen vælger, at jeg kun vil have krimi af f.eks. Dan Turèll eller Michael Connelly, så kommer jeg altså endnu længere ned. Hvis det for eksempel er den her Nattens Konge af Michael Connelly, jeg er interesseret i, så kan jeg igen klikke her på plusknappen. Og så får jeg lige pludselig en hel masse muligheder for enten at kunne reservere bogen direkte herfra, læse mere om materialet, jeg kan tilføje den til nogle af mine lister, eller jeg kan lave en helt ny liste her. Og de her lister og reservationer, det er altså fordi jeg er logget ind. Hvis jeg godt vil læse mere materialet, kunne jeg selvfølgelig også have gjort bare ved at klikke på den, så kommer jeg ind her, og der kan jeg altså se, hvor den her bog egentlig er hjemme henne, hvis jeg vil ned og tage den direkte på biblioteket. Derudover kan jeg også se her muligheden for andre formater sprog, hvis bogen nu var på dansk og engelsk. Relaterede bøger, noget der kunne minde om, det her er altså 4 andre titler af Michael Connelly. Og til sidst inspiration, og det er altså andre bøger, som kunne have noget med det her at gøre. Når jeg er logget ind, og den begynder at kende mig, så vil den også begynde at foreslå ud fra de søgninger og de bøger, jeg ellers har lånt. Andre bøger kunne være interesse hernede i inspirationsdelen til sidst. Så det var altså helt kort, hvordan du søger på vores nye hjemmeside. Vi håber det til at finde ud af. Ellers kan du altid finde hjælp heroppe i toppen, hvor du inde under tips og tricks til hjemmesiden kan læse meget mere om søgetips og tips til avanceret søgning på hjemmesiden. God fornøjelse!